Ja, så starter Amager-Minoen om 1,5 sekund, og så mener vi stadigvæk, at vi kan gå 27 km i denne her relativt friske alder, vi har. Jeg har fundet en trold. Så er der næsten gået 15 km, og vi er sultne. Men god ben, og det kører. Så er der gået 21,6, og nu kan vi mærke det lidt i benene, men der er krudt nok til det sidste stykke. Det er godt nok fint.